Hej, jeg hedder Sabine Bendix. Jeg kommer fra Teknologisk Institut og Opfinderrådgivningen. I dag vil jeg bruge nogle minutter på at fortælle om det at blive iværksætter kontra at lave en licensaftale. Når man har opfundet noget, så har man dybest set to muligheder for kommercialisering. Enten kan man starte sin egen virksomhed, eller også kan man lave en licensaftale med en allerede eksisterende virksomhed. Jeg fortæller noget om de to forskellige ting, men det er kun dig, der ved, hvad der er bedst for dig og din opfindelse. Hvis du skal starte din egen virksomhed, så er der en lang række ting, du skal overveje. Noget af det første, det er du klar til at sige dit job op for at forfølge ideen om din egen virksomhed? Hvad siger din familie? Passer det til jeres familiesituation? Har du også økonomi til at starte din egen virksomhed? Det kræver noget startkapital. Hvis du ikke har økonomien, er du så klar til at søge efter penge hos investorer og gå ud og pitche? Det, der er det allervigtigste ved at starte din egen virksomhed, det er faktisk, at du er parat til at være sælger. Du skal være sælger med stor S. Det kommer som en stor overraskelse for rigtig mange. Udover at være sælger, så skal du også klare alle de andre opgaver i virksomheden. Når man er selvstændig, det vil sige, at du skal være indkøber, du skal være bogholder, du skal være lagermand, du skal være marketingansvarlig, du skal måske også ansætte folk på et tidspunkt. Det, der så er vigtigt, det er også, har du de rigtige kontakter til de salgskanaler, hvor dit produkt skal sælges, hvor din opfindelse skal sælges. Så er der måske 100 eller tusindvis af fabrikker i verden, som gerne vil producere din opfindelse. Du bliver så spurgt om, så skal du have 50.000 på lager, eller 5.000 på lager, eller et eller andet. Og det du så skal overveje, hvad er det, der skal ske med min opfindelse, med alt det, jeg har fået på lager? Hvad er næste step? Ja, og hvad er næste step? Ja, det er du skal ud og sælge det. Det skal du være parat til. Så du skal spørge dig selv, er det lige præcis det, du altid har drømt om? Så skal du selvfølgelig i gang med at lave dit eget firma, og du skal virkelig gøre din opfindelse. Der er gratis hjælp at hente i erhvervshusene i Danmark. Dem kan du finde på nettet. I en licensaftale, der overdrager du retten helt eller delvis til din opfindelse til en allerede eksisterende virksomhed, som i forvejen sælger komplementerende produkter i de salgskanaler, hvor din opfindelse passer. Du bliver så licensgiver, og virksomheden bliver licenstager. Du overdrager alt ansvar til virksomheden. Det betyder så i praksis, at virksomheden står for alt det, der gælder produktion, lagerhold, logistik, markedsføring, salg. Virksomheden er typisk også dem, der står for at udtage patent på din opfindelse, hvis den er patenterbar. Til gengæld får du så en licensbetaling, og det er typisk enten en procentdel af omsætningen, eller et kroner-øre-beløb per solgt enhed. I opfinderrådgivningen, der er vi klar til at hjælpe dig med noget råd og sparring omkring din opfindelse, din idé, for at prøve at hjælpe dig med at afklare, hvad er det rigtige for dig. Så du er altid velkommen til at kontakte os, enten på telefon eller på vores hjemmeside opfind.nu.